For knap 50 år siden, i juni 1968, blev der offentliggjort en meget interessant forskningsartikel. Artiklen handler om et fænomen, der i dag er kendt som the mere exposure effect, og som har stor betydning for moderne marketing, og herunder især branding. Artiklen beskriver nemlig en række videnskabelige undersøgelser af sammenhængen mellem, hvor mange gange man bliver eksponeret for et objekt, og hvor godt man synes om det. Blandt andet beskriver artiklen 3 interessante forsøg. I det første forsøg bildte man forsøgspersonerne ind, at forsøget handlede om at udtale ord fra fremmede sprog. Der var i alt 12 forskellige tyrkiske ord, som var blevet trykt på hver sit kort. 10 af disse kort blev så fremvist for hver forsøgsperson i 2 sekunder. Forsøgspersonerne så de forskellige ord enten 0, 1, 2, 5, 10 eller 25 gange. Hver gang forsøgspersonen så et ord, udtalte forskeren selv ordet, og bad derefter forsøgspersonen om også at udtale ordet. Derefter fortalte man forsøgspersonerne, at ordene faktisk var tyrkiske adjektiver, og at forsøgspersonernes næste opgave var at gætte, hvad de forskellige ord betød. Man fortalte dog også forsøgspersonen, at man godt var klar over, at opgaven var nærmest umulig, og at man derfor ikke krævede, at forsøgspersonen kunne gætte ordenes præcise betydning. I stedet ville man bare gerne have forsøgspersonen til at give hvert ord en karakter mellem 0 og 6 på god-dårlig skalaen, alt efter om forsøgspersonen troede, at ordet betød noget godt eller noget skidt. De ord, som forsøgspersonerne skulle bedømme, var de samme 10 ord, som var blevet fremvist i den første opgave, plus de 2 yderligere ord, som forsøgspersonerne ikke tidligere havde set. Som det fremgår af figuren, er der en tæt sammenhæng mellem frekvensen af det antal gange ordene var blevet fremvist, og den karakter, som forsøgspersonerne efterfølgende havde givet dem. Imidlertid stod det også klart, at de ord, der var sværest at udtale, også generelt havde fået dårligere karakterer end de ord, der var nemmere at udtale. Det var selvfølgelig ikke meningen, at testens resultater skulle forurenes af, hvor svære ordene var at udtale. Så i det næste forsøg ville man for det første ikke bede forsøgspersonerne om at udtale noget. Og for at være sikker på, at svære stavelser ikke influerede på forsøgspersonernes forhold til ordene, valgte man i stedet at bruge kinesiske tegn frem for ord stavet med vestlige bogstaver. Det forlyder, at disse tegn faktisk ikke betyder noget på kinesisk, og at de afgjort heller ikke lever op til minimumskravene for kinesisk kalligrafi. Så selv hvis nogle af forsøgspersonerne skulle have et forhold til kinesisk, skulle det altså heller ikke kunne spille ind på forsøgspersonernes forhold til de enkelte tegn. Forsøgspersonerne fik også denne gang at vide, at forsøget drejede sig om at lære fremmede sprog. Men som sagt skulle de denne gang hverken stave eller udtale sig igennem fremmede ord. I stedet blev forsøgspersonerne alene bedt om at lægge godt mærke til de forskellige kinesiske tegn. Ellers var forsøget magen til det første. Så efter testen blev de igen bedt om at gætte tegnenes betydning på en god-dårlig skala. Som det fremgår af figuren, var der igen en tæt sammenhæng mellem, hvor ofte forsøgspersonerne havde set de enkelte tegn, og den karakter, de efterfølgende havde givet dem. Kun et af tegnene fik bedre karakter af dem, der havde set tegnet få gange, end dem, der havde set tegnet flere gange. Så resultatet må siges at være signifikant. Alt i alt er resultatet af de 2 forsøg samstemmige. I et tredje forsøg testede man, om man kunne påvirke forsøgspersonernes holdning til andre mennesker, ved blot at vise dem billeder af de pågældende andre mennesker. Efter samme principper som i forsøget med de kinesiske tegn, fremviste man således fotografier af studerende på et amerikansk universitet til studerende på et andet amerikansk universitet. Og for ikke at afsløre for forsøgspersonerne, hvad forsøget egentlig gik ud på, fortalte man dem, at eksperimentet handlede om evnen til at huske visuelle indtryk. Efter at man havde fremvist billederne i 2 sekunder for hver forsøgsperson et forskelligt antal gange, bedte man nu forsøgspersonerne om at give karakterer mellem 0 og 6, alt efter hvor meget de selv troede, at de ville bryde sig om personen på hvert billede, hvis de mødte dem i virkeligheden. Som det fremgår af figuren, er resultatet ikke helt så klart som i de tidligere forsøg.
I det kun 9 ud af 12 stimuli understøtter teorien om, at man synes bedre om en person, blot fordi man har set vedkommende på et fotografi flere gange. Statistisk set er resultatet dog fortsat ret imponerende. Og de små afvigelser i testen kan vel i øvrigt være forårsaget af andre underbevidste faktorer, som hvis visse af de fremmede mænd på billederne eksempelvis havde en udstråling, der fik forsøgspersonerne til at føle frygt eller andet ubehag på det underbevidste plan. Alt i alt konkluderede den meget anerkendte forsker bag disse forsøg, at selve det, at vi bliver eksponeret for et givet objekt, får os til at synes bedre om det pågældende objekt. En effekt, der senere er blevet kendt som the mere exposure effekt, og som forskeren bag forsøgene altså testede både på ord, grafiske objekter og fotografier af personer. Så hvis du har uendelige midler på dit marketingbudget, så er det altså min anbefaling, at du annoncerer på alle tv-kanaler, på alle radiostationer, i alle aviser og på alle internetsider. Året rundt, døgnet rundt. For ifølge forskningens konklusion vil det have den effekt, at jo mere folk ser dit logo, jo mere de hører dit slogan, og jo mere de ser billeder af dine produkter, jo mere vil de synes om både din virksomhed og dit produkt. Men i min samlede marketingkarriere har jeg desværre aldrig selv prøvet at have uendelige midler på marketingbudgettet. Så mens der ganske givet vil være en vis effekt ved alle former for annoncering, ja, så har det hele tiden været nødvendigt for mig at annoncere netop i de medier, hvor man har fået mest effekt for pengene. Når du skal have mest effekt for marketingbudgettet, kan du med fordel udnytte the mere exposure effekt. For det første bør dit logo altid se helt ens ud. Og du bør sørge for, at din målgruppe ser det ofte. Brug et godt slogan, og sørg for, at din målgruppe bliver eksponeret for det ofte. Sørg for, at der er en god visuel genkendelighed, hver gang din målgruppe ser dine grafiske marketingmaterialer. Og som sagt er en stor del af hemmeligheden, at jo oftere folk bliver eksponeret for dine budskaber, jo bedre vil de synes om dem. Så hvis du heller ikke har penge nok på marketingbudgettet til at annoncere bredt i alle medier hele tiden, så bør du nok undlade at skyde med spredehagl. Og i stedet for at ramme mange forskellige segmenter få gange, bør du i stedet koncentrere dig om den mest attraktive målgruppe. Så dit marketingbudget kan strækkes til at ramme netop den målgruppe med det rigtige tilbud mange gange. God arbejdslyst, og tak fordi du så med.